Men velkommen til nu efterhånden den tredje lektion i betonplader. Første gang, det var det, vi opstillede. Pladedifferentialledningen, pladeligevægtsledningen, vi kiggede på anvendelsestilstanden. Det var også der, hvor jeg lavede det der lille forsøg med den kvadratiske plade, og vi konstaterede, at stivheden var vokset en hel del fra det enkeltspændte. Vi konstaterede også, at hjørnerne vippede op. Sidste gang kiggede vi lidt på, hvordan vi kunne eftervise bæven, og vi brugte det der, vi kaldte nederværdiløsninger. Altså en statstilladelig måde at føre kræfterne rundt på. En måde, der altid er på den sikre side. Vi så den med det gættede moment, hvor vi havde en rektangulær plade understøttet langs alle fire sider. Det var sådan set udmærket, men den sætter visse begrænsninger. Og derfor kiggede vi sidste gang også på strimmelmetoden, som er typisk den, vi bruger i design af plader, der ikke lige præcis er rektangulære, eller understøttet langs alle fire sider, eller bare plader, der er huller i. Fordi der kan vi altid bygge modellen op. I fik lov at regne på et par strimmelmetode eksempler. Og det var fint nok. Men der er nogle gange, og jeg vil sige, det er måske mest ved ombygninger, at så får man lavet sig nogle plader, som er ret komplicerede. Det er måske, skulle vi sige, oprindeligt en plade, der har set meget pæn ud. Men så har arkitekten kommet ind, og så har han synes, jeg vil godt lige have en glasfacade nedenunder her. Der røg noget af bæven. Og så vil han måske godt lige have lidt huller. Og så har vi fra en tidligere ombygning måske også et hul her. Og det kan se meget værre ud. Kan vi regne sådan noget ved hjælp af strimmelmetoden? Ja, det kan vi godt. Kan det gå hen og blive lidt kompliceret med lidt mange strimler? Ja. Og det er sådan set, det kan vi godt leve med, men nogle gange så står vi der med meget komplekse modeller, og vi har ikke én frihedsgrad, vi har måske 17 frihedsgrader, fordi nu står vi der med 20 forskellige strimler. Og vi kan godt foretage nogle valg, så vi kan få det til at holde, men vi synes måske, det er mange ressourcer at bruge. Så kan det jo være en god idé at lige bruge en anden metode, der er nemmere at regne på. Og den nemmere metode er i virkeligheden, at man tager og siger, hvis det her bryder sammen, jamen så vil vi måske få en revne, der kører. Nogle revner, der kører sådan her. Altså, at vi simpelthen får brud i pladen her. Hvis vi kender brudmekanismen, hvis vi ved, hvordan den går i stykker, så vil vi sige, lige i brudøjeblikket, der har vi det her indre arbejde, vi har det her ydre arbejde, det sætter vi lige med hinanden, og så har vi den belastning, for hvilket pladen går i stykker på den her måde. Og jeg vil prøve at introducere det her ved først at regne lidt på en bjælke, som I kender til hudløshed, og så udvider vi det til plader. Men det er altså noget, hvor vi bruger såkaldt virtuelt arbejdsprincip. Vi kigger på en brudmekanisme og siger, at pladen kan gå i stykker på denne her måde. Og der kan vi regne ud, ved hvad belastning sker det. Godt. Hvad nu, hvis man har skønnet lidt forkert med den her brudmekanisme? Den går i stykker på en lidt anden måde. Jamen, så er bæven lidt lavere. Hvis pladen går i stykker på en helt anden måde, end det, I havde regnet med, så kan det godt være, at den virkelige bæven er meget lavere. Men har man den rigtige brudmekanisme,
så får man en bæreevne, der passer fantastisk godt med en virkelig bæreevne. Og hvis man så står der, man har lavet sin fine strimmelmetode model, og man synes godt nok enten, at det var dog meget armering, jeg skulle lægge i den her konstruktion, eller det er en eksisterende konstruktion, man står der, og man tænker på, hvordan skal jeg fortælle til bygherren, at konstruktionen kan altså ikke holde til de huller, han havde tænkt sig at lave. Og gad vide, om det bare er mig, der har regnet forkert på det. Jamen, så kan man lave en beregning med en brud øverværdimetode. Fordi så får man sin nederværdi, hvor vi har regnet ud. Det kan i hvert fald bære sådan her. Så er vores øverværdi, som siger, at hvis det når herop, så går det i hvert fald i stykker. Hvor er sandheden så? Ja, det er et sted mellem her og her. Den virkelige bæring ligger i stedet mellem jeres nederværdiløsning og jeres øverværdiløsning. Men det vil også sige, at hvis man har egen øverværdiløsning, der ligger her, og kunden havde brug for en bæreevne herop, så behøves vi ikke at snakke mere om det. Så kan det ikke lade sig gøre. Så er det ny konstruktion, forstærkning eller gør noget andet. Så derfor har vi det med i dag. Og som altid, vi starter lige med at genopfriske. Hvad var øverværdiløsningen? Så kigger vi på bjælker og engelspændte dæk eller plader, og vi prøver at regne bæreevnen ud med den her arbejdsmetode. Så når vi nok en pause, så kigger vi lige på, hvordan bryder sådan nogle dobbeltspændte plader sammen. Og jeg har skrevet forsøg her. Jeg har nogle tegninger kopieret efter nogle gode, gamle forsøg fra 1915. K.V. Johansen, som er en verdensberømt professor her, han udviklede en brudlinjeteori, og da det først blev oversat til engelsk, så tror jeg, alle havde travlt med at lave forsøg de næste 5 år for at se, om det virkelig kunne passe. Det var så nemt. Det var det. Til gengæld var der så ikke nogen, der ville høre om tale om noget som helst andet. Igen, vi tager lige brudlinjen. Arbejdsmetoden med der. Vi taler lidt om hjørnekræfter. Det var det der optrådte, fordi hjørnerne i pladen godt vil vippe op, og vi prøver at holde det nede. Vi skal lige finde ud af, hvordan vi håndterer det. Og så tager vi et eksempel. Og så er klokken nok ved at være 3. Så det er dagens program. Godt. Øverværdien. Hvad er det? Jamen det er faktisk, vi kigger på en brudmekanisme. Vi siger simpelthen, jamen konstruktionen kunne godt bryde sammen på den her måde. Vi garanterer ikke, for det er den måde. Men det kunne bryde sammen på den her måde. Og der kan vi regne ud, ved hvad last det sker. Det er faktisk nogenlunde nemt. I vil se, det er vidunderlige korte beregninger. Desværre så er der sådan noget med, ja, vi siger, det kunne bryde sammen på den her måde, det sker ved den her last. Hvad nu, hvis man regner på en anden måde, den kunne bryde sammen på? Så finder man ud, at det sker ved en anden last. En anden øverværdi. Hvorfor den to øverværdi er den bedst? Det er den laveste. Fordi det er en overvurdering af sandheden. Vi regner ud, for eksempel, den kan bære 13 kN per kvadratmeter med den ene mekanisme, men den anden siger, at den kun kan bære 10,7. Hvad er sandheden? Det ved jeg ikke, men det er højst 10,7. Det ligger lavere. Men vi får lagt en overvurdering der. Og igen, hvis vi vælger den rigtige mekanisme, så får vi præcis den rigtige bæreevne. Hvis vi vælger en mekanisme, der er meget tæt på den virkelige, så får vi et bud på bæreevnen, der er meget tæt på det virkelige. Typisk bruger vi det til ombygninger, vi bruger det til meget komplicerede plader, vi bruger det lidt til at finde ud af, skal vi overveje at regne finere på denne her plade? Skal vi lave en mere avanceret strimmelmetodemodel, eller skal vi til at bruge noget fine element? Det er rart at vide, inden man kaster sig over og bruge dagevis på det. Jep, hvad var det? Det var sådan set bare engelspændte plader. Jamen, det er ligesom bjælker, og vi kunne også regne på bæreevnen i en brudmekanisme. I en bjælker, det vil jeg starte med. Jeg vil starte med det, fordi det er nemmest at overskue. Og lad os lige prøve metoden, inden vi kaster os over brudne plader. Hvis jeg nu spørger nogen af jer, har I hørt om virtuel arbejdsprincip før? Der lyder lidt nækken. Er der nogen, der aldrig har hørt om det? Aha! Alle har hørt om det. Det var dog fantastisk.
Jeg vil dog tillade mig lige bruge et par minutter på at genopfriske det. Kigger vi på brudmekanismen, det her det er så vores bjælke, understøttet her, belastet op af her, belastet op af her, understøttet her. Jamen når den bryder, så får vi vores trækrevner her. Vi har jo konstant moment herinde, og så på et eller andet tidspunkt, så får vi knusning et sted. Nu har jeg trillet vendt den anden side af vores bjælker her. Vi har en bjælke her. I kan se, den er rimelig retlinet her. Den er rimelig retlinet derovre. Men tog jeg og kiggede på midten her, så er der et knæk. Vi har haft revner her, det vil sige, vi havde flødning og armering her. Vi havde knust i en betonen her. Lige her, der kommer sådan set et slags hængsel. Bjælken knækker der. Og hvis vi kun kigger på, hvad der sker lige i brudøjeblikket, så er det her, lige her, at vi har et hængsel eller et flødeled. Det er her, hvor der sker en ekstra deformation, det vil sige, det er her, der sker noget indre arbejde. Arbejde, det er jo noget med kraft gange flytning, eller tøjning gange spænding, eller moment gange krumning, eller her knæk. Klar. Har vi en bjælke bare med en enkelt last på, jamen så er det lidt nemmere at forudsige, hvor kommer flydeled, hvor kommer hængslet, hvor kommer knækket, det sker lige under lasten. Men lad os lige prøve at bruge metoden. Og nu vil jeg jo se, at jeg lægger min bjælke op her, og jeg vil have en spændvidde L, som er lige med 2A. Det her, jeg mener, vi kender godt resultatet, ikke? Momentet er en ottendedel PL i anden. Og hvis jeg nu sagde, at vi har også en eller anden bredde på, og det her, det er bare, sådan set bare en linjelast. Jamen, så har jeg et moment, som er en ottendedel gange den jævnfordelte last P gange bredden gange længden i anden. Og det er en ottendedel, og hvis L er lige med 2A, så bliver det en halv P gange bredden gange A i anden. Og det der brudmoment, det må være lige med brudmomentet MU, eller vi vil have kaldt det lille MU gange B. Det der kender vi godt. Jamen for det last, momentet er en åndedel, gange linjelasten, som er P, gange her B, gange spændvidden i anden. Og i brudøjeblikket, der er det der maksimale moment, det er lige med brudmomentet MU. Sætter man de to ting lige med hinanden, så finder vi, at P max er lige med 2 MU divideret med A i anden. Og nu skriver jeg et plus på her, for et plus betyder, at det er en øverværdi. Det er sådan en plus til det. Den ligger på baven plus et eller andet. Det der kender vi udmærket. Hvis jeg skulle skrive lidt pænere, så er det der et lille MU. Hvis jeg havde brugt længden her, i stedet for A, så havde det hed 8 MU divideret med L i anden. Gammel kendt viden. Godt. Stor M, det er samlet brudmoment. Ja.
eller samme moment. Lille m, det er moment per bredde. Det er sådan, hvis det er en bjælk, så tager vi hele momentet over hele bredden. Hvis det er en plade, så tager vi moment per bredde. Brudmoment per bredde, bøjemoment per bredde, eller stivhed per bredde. Fordi, ja, hvis vi havde sådan en plade, som jeg havde før med en armering i to retninger, så er der godt nok mange snit. Og deres styrker i de snit, det er lige med MU gange bredden af snittet. Derfor altid lille MU, hvis vi taler om plader. Derfor altid lille M, hvis det er om plader. Derfor altid store M, hvis det er bjælker. Godt, nu har jeg min bjælke igen her. Og jeg havde fladelasten P gange B sat på. Det giver en linjelast. Hvordan gætter vi på, at den her går i stykker? Må det ikke, den knækker på midten? Det vil være mit bud. Så jeg siger, i brudøjeblikket, der får jeg et flydeled her. Og det punkt flytter sig delta ned. Delta er en såkaldt infinitesimal størrelse. Det vil sige, at den er så tæt på 0, som vi kan komme. Ydre arbejde her. Hvad er det? Ydre arbejde. Ja, arbejde, det er noget med kraft gange flytning. Så det er integralet af p gange, skal vi kalde det flytningen, integreret op over arealet. Gennemsnitlig flytning her, hvis der er 0 der, og den er delta der, så er den i snit delta halve på det her stykke. Delta der og 0 der, så er den i snit delta halve her. Det gør, at det ydre arbejde, det var lige med P gange B, bredden, og det her stykke, det var A gange A gange delta halve. Nu har jeg lastens arbejde her. I det der stykke, der er den i snit flyttet delta halve ned. Og det er på et område, der er A på den her led og B på tværs. Så arbejder yderlast gange areal gange delta halve. Det var på den led del. Denne her del er det samme. Gange 2. Så det bliver lige med P, B, A gange delta. Se. Ydre arbejde. Last gange deformation. Og hvis vi har en flade, hvis det er en fladelast, så er det så mange kilonewton per kvadratmeter, jamen så kigger man på et eller andet område og siger, her har vi en konstant last i. Det område, det er i snit flyttet delta halve, eller hvad det er, ned. Så det ydre arbejde, der kommer fra det område, det er lasten gange arealet område gange den gennemsnitlige flytning. Her har vi så to områder, et på hver side af hængslet, så har vi to bidrag. Læg dem sammen, så har vi det ydre arbejde. Indre arbejde. Hvad er indre arbejde? Jamen jeg sagde, arbejde det er jo noget med kraft gange flytning, eller spænding gange tøjning, det må vi så integrere op, eller moment gange krumning. Og nu taler vi kun om flytninger, tøjninger, krumninger, som kommer lige i brudøjeblikket, som kommer på grund af den her deformation. Så AI, den er lige med MU, altså hvad er brudmomentet her? Det er lille MU gange pladens bredde B. Lille MU gange B gange forøgning i krumlingen og indskrevet henover. Og det bliver i virkeligheden lige med
mu gange b, integralet af krumningen, henover. Hvis du tager den her, og jeg integrerer krumningen derfra over til den anden ende. Lige den krumning, der er kommet på grund af, at vi har fået vores flydeled her, så er den faktisk retlinet her. Der er 0 bidrag. Den er retlinet herude, der er 0 bidrag. Men herinde, der er et bidrag. Et bidrag, som hvis vi integrerer op herover, så er den lige med knækket her. Altså vinkelforskellen mellem hældningen her og hældningen her. Fordi vi har altså lige vredet den sådan her. Så tilbage her. Jeg kalder den der omega. Så det indre arbejde mu gange b, det var brudmomentet her, gange knækket omega. Hvordan finder jeg omega? Jo. Fordi hvis jeg havde den her figur, nu tegner jeg lidt mindre. Jeg havde delta der. Jeg havde et stykke a her. Jeg havde et stykke a her. Så er denne her vinkel her, den vinkel der er lige med det stykke divideret med det stykke, altså delta divideret med a. Den vinkel over i den anden side er også delta divideret med a. Aha, hvor meget er knækket her? Javel, hvor meget er knækket her? Omega, jamen det er lige med hvor meget vi har drejet den her, og hvor meget vi har drejet den der, det er at sige, det vil altså sige delta over a plus delta over a. Derfor er knækket lige med 2 delta over a. Fantastisk, fordi nu har vi knækket størrelse. Vi kan gå hen her, og vi kan sætte ind. Det var mu gange b gange knækket på omega. Det var 2 delta over a. Så det indre arbejde er altså lige med brudmomentet langs med linjen. Det er mu gange bredden, fordi det er længden af brudlinjen. Det er længden af hængslet her på den her led. Og så er det gange knækket 2 delta over a. Det der sker lige i brudøjeblikket er, indre arbejde er lige med ydre arbejde. Kan I se det overfra? Ja, delta kappa. Ja. Du vil sige, det er, når den lige flytter sig delta ned, så er det lige den der ekstra krumling, vi får. Ja, du vil sige, det er så ikke knækket her, det er sådan lige den ekstra, jeg får i det her område, jeg integrerer op. Men jeg ved ikke, om det er så langt, eller det er så langt. Men jeg tager idealiseret og siger, jeg er sådan set ligeglad, om det sker over sådan et stykke, eller det sker over sådan et stykke. Det, der tæller, er herfra og derover til, hvor meget har jeg bukket den? Hvor meget har jeg knækket den? I kunne sige, det svarer til, at vi tog fat i et rusten hængsel og skulle knække det lidt. Jamen, der skal laves et stykke arbejde. Og det arbejde, der laves der, hvor meget knækker vi det? Gang med, hvor meget modstand gør det. Det modstandet gør, det er brudmomentet. Vi sætter indre og ydre arbejde lige med hinanden. Og hvad får vi så der? Vi får af P, B, A, delta. Det var det ydre arbejde, er lige med det indre arbejde. MU gange B gange 2 delta over A. Nu dividerer jeg med BA delta for at komme herover, og det betyder, at P ved denne her er lige med 2 MU over A i anden.
Det er, hvad vi får ud af at kigge på brudmekanismen og regne ud, hvor stort var det ydre arbejde, hvor stort var det indre arbejde. Og hvis vi kigger derover til venstre, hvad vi startede med at sige, at vi kendte, så var det, at vi ved, at vi har den bæren i en bjælk. Når I har taget det sædvanlige og regnet snitkræfter ud, fundet moment maksimumet og sat det lige med brudbæren, så får vi det derovre. Når vi kigger på brudmekanismen, og vi har valgt den rigtige, så får vi det der. Vi får præcis det samme. Det er bare en anden måde at gribe det an på. Den kritiske studerende vil måske her sige, jamen, hvorfor gør vi det, når vi bare kunne lave det anderledes? Lave det sædvanligt. Og jeg vil sige, mit forsvar her er, at nu ser I principperne på noget, I kender, og så tager vi lige og bruger det på vores plade. Og det, vi har udnyttet i bjælken, det, vi udnytter i pladen, er, at selvom moment-krumlingsarbejdskurven teoretisk ser sådan ud, så plejer vi at linearisere den, og så sige, at der er et stift plastisk område. Det er der ved normalt armerede bjælker. Det er der ved normalt armerede plader. Og for mine venner, der ikke kunne se, hvad jeg skrev på tavlen, så er vi i den lykkelige situation, at her har vi faktisk beregningerne skrevet rent. Og vi har sagt, at det indre arbejde, jamen det kom herinde, fordi vi har den der zone med alle revnerne i, og vi har her, hvor vi har knusning i toppen, vi har præcis vores brudmoment, og den ene side vipper lidt, den anden side vipper lidt, tilsammen. Den ene side har vippet sådan ned, den anden side har vippet sådan ned, og vi har knækket delta omega her, som er lige med drejning omega. Et af den ene plus drejning af den anden, som hedder omega 2. Og så har vi altså et indre arbejde per længdeenhed i brudlinjen på MU gange omega eller delta omega. Hvor meget arbejde er der så i sådan en brudlinje? Jamen der er MU gange delta omega gange længden af brudlinjen. Og nu har jeg sagt brudlinjen. Hvorfor? Herover, hvis det bare var bjælken, jamen så havde vi ligesom et slags hængsel her. Hængsel, der vipper ned. Hvis det er en plade, og man kigger ovenfra den på, så løber den her knusningszone og flydning, det løber måske på den her led, og kigger på det ovenfra, så vil vi sige, det er ikke, vi kalder det ikke et flydeled, vi kunne have kaldt det flydehængsel. Nu kalder vi det altså en flydelinje, eller en brudlinje, fordi det går i stykker langs sådan en linje. Ja, lidt spørgsmål her. Okay, men så vil jeg jo sige tillykke, fordi nu har I på en halv time fået genopfrisket jeres viden om virtuel arbejdsprincip. I har set det brugt på beton, og I har set, at vi kan faktisk ved at regne ydre arbejde og indre arbejde ud og sætte dem lige med hinanden, så kan vi finde en bæring. Vi skal bare komme med et gæt på en mulig brudmekanisme. Har vi gættet brudmekanismen forkert, så får vi en forkert værdi. Disse værdier, vi regner ud på den her måde, er altid større end eller lige med den virkelige bæreevne. Til gengæld, så vil I se senere på dagen, at de her beregninger bliver matematisk meget simplere end brudlinjemetoden. Undskyld, end trivmetoden. Ja? Hvis ikke der er nogen spørgsmål, så løb ud og hold pause til 10 minutter over halv.